bolden, jeg vil lige lidt her. Vi ser. Det er utrolig vigtigt for drengene, at gutterne fra 2. division, de gider at bruge noget tid sammen med dem. De har glædet sig helt vildt. De har godt nok ikke vidst, hvem det kom, men de har virkelig set frem til det. Og stort julelys i øjnene, da det så, at det var Gettermann og Vemmelund. Specielt Gettermann, han er en stor stjerne på vores hold. Men alle gutterne fra 2. division, de er rigtig gode til altid at hilse på drengene. Også når de er bolddreng nede på stadion, så er de altid overskud og tid til lige at sige hej til dem. Og det betyder utrolig meget. Så det er rigtig vigtigt. Så der er lidt idoldyrkelse en gang imellem i forhold til gutterne på 2. division. Vi er Andrea Hofmeier Kielsgaard. Jeg er 12 år. Jamen, det er rigtig fedt, fordi vi lærer noget af dem, fordi at de har også selv været på vores alder en gang. Så jeg synes, det er fedt, at de tager deres tid til at komme og lære os noget nyt. Det er nok Martin Conley. Jeg ved det ikke. Jeg synes, han kæmper rigtig godt. Jeg synes, han er god til at spille. Jamen, det betyder jo, at de spillere, som de ser på stadion i weekenden, at dem kommer de bare en lille smule tættere på. Og det gør jo, at de har lyst til at komme på stadion igen næste weekend og se de her spillere. Og så gør det jo også, at vi har én klub, selvom vi er to afdelinger. Jeg startede som ungdomsspiller i FC Horsens, da jeg var 5 år gammel. Som 12-årig kom jeg til AC Horsens og spillede resten af min ungdomstid der. Og spillede også 50 kampe på førsteholdet, Superliga, første division og nogle pokalkampe. Efter det så røg jeg til Kolding et år i FC Fyn, og så havde jeg 2 år i Holstebro Kiel. Og derefter har jeg så haft 5 sæsoner i Middelfart. Jamen, det kræver jo, at man kan vælge nogle ting fra, når der er fester i weekenderne, og du skal spille kamp dagen efter, så må man jo pænt sige nej tak, og så kræver det en god portion tålmodighed og en masse flid. Jamen, det er jo utroligt dejligt at se så mange blå tråder som muligt nede på stadion. Vi vil jo gerne have nogle flere mennesker dernede, så jo flere blå trøjer, jo bedre, og vi vil jo selvfølgelig også forsøge at skabe en bedre stemning med noget god, attraktiv fodbold og en masse mål. Så vi håber, vi kan få rigtig mange på stadion. Vi skal på